Not only did he miss the catch, just go ahead. Yeah. Du, Jim Jamia Jonas er nummer. Nummer 10. Nummer 9. Du giver dig to tæbner. Nå, du går et par mig, Jørgen. Har du ikke en med i år? Jo. Nå for søren, også din. Ja. Og det bliver, jeg kælder lige ham før. Ja. Ny hund. 1, 2, 3. Thank you.
Jeg kan ikke glemme det her, vi var der. Kan du ikke? Vi sad derhen, og hvor der var noget dejligt snak med dig. Der var noget dejligt køle. Ja. Hvorfor har du det? Nå. Thank you.
Skal vi tage en havørnsvand? Ja. Thank you.
I skal have ved mundvin den modsatte vej. I skal smile. Nå. Så spil forkert og så smil. Hvad laver din søn så, når han spiller? Nå, okay. Ja, han kommer. Nå, det er jo skrækkeligt nok. Så har han haft det mange år. Ja, så det ser man jo i. Altså, det er jo... Så det er så flot, han har fået det. Ja, det synes jeg, fordi der skal være noget til så at gå ind i sådan en fyrt, ikke? Nå, Stefan er så tykker. Er medicin? Ligger meget ned. Jamen, det er klart. Jo, men så er det også medicineringen, den gør det vel også? Ja, det er ikke så meget. Nå, nå. Ja, ja. Ja, ja. Nå, nu kom de ned fra John. Og han er meget begejstret for din søn. Nå, hvor det er da dig. Ja. Det er de alle sammen. Ja, og det samme gælder, at han har kommet med sådan, hold da op, nu kommer han med virkelig, at han spiller. Hold da op. Fordi han har haft sådan lidt, altså det er jo ved, at nogen spiller efter noget, og nogen kunne ikke, at det hører, og så er det svært, man har. Ja, de bliver lidt syge. Ja. Det er jo fordi, det er friske, ja. Ja.
Er det ikke det, jeg er med for? Ja. Vi har ikke fået ramt meget til morgen. Det er en lille mand derfor endnu. Ja, endnu. Hej. Nå, fordi det kunne jeg godt lade være med. Ja. Du får sådan en juice. En kop. Ja, det er
kan ikke godt se dem. Jeg synes, det er på det. Jo, de så har kigget mange gange. Der var vi nede at se på et hus, og ja, det er men på det tidspunkt, der kunne de først, hvad var det nu, først overtaget, 1. maj, ja, for det var 2008, ikke det her nok er, og vi synes, det var for lang tid at vente, ikke også? Det er jo det hende, hvor der er, vi lige først kom på. Ja, okay, nå, okay, vi kender det på. Ja, okay. Og det var så i nummer 1, da vi var inde og se i går. Og jamen, vi faldt lidt for det, men vi havde mit varer så, og jeg mener også, Johns, det var så på det tidspunkt, så jamen, så skal man finde noget med den tid, og det synes vi. Det skal jeg da helt kunne se det der. Ja, ja. Det havde været sjovt. Ja, det havde det faktisk, ja. Så, men det er jo lang tid før, jeg ligesom sådan, du ved, slagte det igen, ikke? Fordi vi har set flere og sådan noget med. Det skulle også være, fordi jeg ville så gerne have det udvalg med to plage. Men så var der så snart, men vi skal jo også erkende, at vi har en alder, og hvor længe kan man blive ved? Kan spænde op og ned og frem? Men så vi har altså stadig gerne et ordinært indplage. Men det er så ret stort, for vi har 144 kvadratmeter. Men vi gik så også efter at få med i hvert fald 3 værelser. Fordi vi har slavet sådan, så vi hver især har vores eget værelse. Fordi vi har jo en og vi har nogle typer. Og så måske vi er enige om, vi kan jo ikke have 50 billeder op af hver vores fra børn, der er en stue med. Så det må godt være jeres. Ja, og så har vi et rum, som det vi så ikke færdig med i stand. Det skal vi så have gjort, det er sådan en kombineret gæsteværelse og børnelejeværelse og sådan noget, så det er valgt. Så de kan have nogle ting, og så kan det være sådan noget. Det var da en god idé. Så er det sådan set meget, det er på en hjertet indrettet meget godt, fordi der er faktisk 2 afdelinger. Der er badeværelse hver ende. Og så er det jo en rum, eller en ende, der er de der 3 værelser. Så kan man sige, jamen er det, så kan man lukke af, og så vidt. Og nu dem, vi købte af de her 3 teenagebørn, så kan man jo fint. Ja, det er jo fint. Har du gået helt alene? Ja, for jeg skulle stadig med mig går alene. Og så rent jeg rundt for at finde det, og jeg vil ikke gennem det. Nej, jeg kan ikke. Vi er nede i det. Vi starter med disse. Rundt og kigger på. Skal vi søge? De klappede ikke, de også. Sådan nogle ignoranter. Skal der arbejde i morgen? Nå, det er derfor. Det er der rart, vi er nogen, der ikke skal. Den har I sgu da spillet i dag. Den har de da spillet. Jeg så noget, når det var noget med en med noget med fire piger. Det var ham. Det er igen, jeg har den der hue snart så længe, så har du uger på? Ja, den er ved at være tom. Det er godt, de laver nogle bogstaver så store, så vi er gange med det. Ja. Jeg tæller til mig selv. Ja. Ja. Har du ikke?